Jeg står her i dag med Mikkel, og det gør jeg, fordi at Mikkel Weinicke har lige været inde og lave en, jeg ved ikke, om vi kan kalde det danseopvisning, for det er meget mere end det jo, inde på Københavns Hovedbanegård, foran 7-Eleven. Og jeg havde hørt lidt om, at der ville komme nogle mennesker. Jeg var ikke helt sikker på, at det var Mikkel, men jeg havde en vis mistanke om det, hvis det skulle være en person med en større højttaler. Men når jeg står derinde og kigger, så kan jeg jo se, at der er en politistation for enden af Københavns Hovedbanegård. Man har været lidt nervøs på baggrund af de her koranafbrændinger, så er der også et for højt observationsniveau. Så da jeg hører, at der er nogen, der vil lave, nu må du korrigere mig, Mikkel, men som jeg husker det, så hedder det en flashmob. Og det er, at man går ind og laver en demonstration, nærmest spontant, og går væk igen. Ja. Og det er jo det, I lige har gjort. Ja. Og når jeg så står og tænker over, jamen det kunne da være blevet anholdt. Ja. Mikkel, hvorfor? Ja, altså vi er jo ikke de eneste, der har lavet flashmobs igennem tiden. Det er jo en ting, som internettet har båret med sig, at man kunne aftale ting. Sådan startede flashmob-fænomenet. Det startede jo med, at folk siger, alle der vil være med på den her flashmob, de går ned i Illum og tager et sæt røde trusser og går op og bestiller dem. Så blev det sådan en event. Det var sådan noget, internettet fandt på. Men så har det så udviklet sig, og det har jo været meget almindeligt med flashmob. Og vi er en gruppering. Vi kalder os Frihedsbevægelsen eller Sandhedsbevægelsen, eller hvad man vil kalde os. Og vi har lavet mange ting sammen og mange ting med dans. Og derfor så kunne vi noget, og den dans, vi har lavet her, og som vi har lavet i forskellige sammenhæng, den blev ligesom kendt via en flashmob. Den, der hedder Danse en Chœur, den blev kendt via en flashmob. Så det er klart, at vi kunne dansen, og vi har set de lave i Paris på Hovedbanegården og så videre, så var det jo meget klart, at ønsket kom, skal vi ikke prøve i København, hvor vi bor. Men Mikkel, det er jo ikke helt uden mulige konsekvenser at gå ind på et privat område, som Københavns Hovedbane jo reelt er. Folk glemmer det bare, fordi de går igennem dagligt. Ja. Men det er jo en virksomhed, der hedder DSB, som har nærmest råderetten over det. Jo. Og en juridisk råderet over det. Altså, der kunne jo godt have været nogle juridiske konsekvenser af det her lige i stedet. Hvorfor er det vigtigt at gøre det for dig? Jamen, altså, det er jo fordi, jeg kan godt høre, at vi skal ind i, at jeg har et budskab, men det er også fordi, jeg måske lidt sådan går udenom det, fordi at der er så meget sjov i det. Men jeg har også et budskab, ikke? Fordi at vi kommer jo med, altså, vi er en bevægelse, og jeg er vokset ud af, at der kom den her covid-nedlukning, og at man lige pludselig havde meget travlt med at sætte en masse restriktioner på den frie udfoldelse i sikkerhedens navn. Og det har jeg jo strittet imod fra starten. Og det er ligesom en bevægelse, den findes jo overalt i verden, den her bevægelse. Nu kan I se, den her sang, vi har valgt, den er lavet ud af den bevægelse. Den er lavet ud af også modstand mod nedlukningen og modstand mod en forestilling om, at der er nogen, der prøver at udnytte de her situationer og skabe et mere kontrolleret samfund. Jeg ved ikke, om jeg lægger ordene i munden på dig, men hvis jeg siger åbenhed og frihed, er det så noget af det handler om? Ja, det er det. Man kan bare sige, at åbenhed og frihed er jo blevet brugt mange gange, og vil for eksempel også blive brugt i Pride-sammenhæng nu, som er i byen, ikke? Det er jo også åbenhed og inklusion. Det er bare ligesom om, at der alligevel er nogle grænser for den, fordi det er inden for en bestemt ramme, man taler åbenhed, hvor man kan sige, vores idé om åbenhed og frihed og uafviselige rettigheder, den er ikke faldet i lige så god jord som Pride-bevægelsens sådan generelt hos myndighederne. Men det festlige element, det har jeg en fornemmelse af, er vigtigt for dig at få med. Hvorfor? Mere og mere. Jamen, det er jo, når man har demonstreret længe, så kan man sige, at man bliver også lidt træt af det intellektuelle budskab, man bliver træt af ordene. Og så har det været sådan, at det har vist sig i de events, jeg har lavet, at det der glæde, transformerende, er det langt det sjoveste, og på mange måder også langt det mest effektivste formidlingsværktøj. Fordi vi kan bedre, altså folk er mere lydhør. De lukker bare i, hvis det sådan bliver serveret med så meget alvor og måske vrede og så videre. Men i det øjeblik, det er en fest, og de kan se, her er nogle mennesker, der har gang i noget attraktivt. Det vil jeg egentlig godt være del af. Så er man jo interesseret i at høre, hvad er de mennesker optaget af for nogle ting. Og derfor er det blevet sekundært nærmest at fortælle om budskabet. Vil du trække det så langt som at sige, at dans og musik er mere inkluderende end bare ord?
Ja, men det er det. Er mere inkluderet, det er bedre, i hvert fald bedre til den her direkte kontakt, og i hvert fald i mine hænder. Det er jo godt være, at der er nogen, der er gode til noget andet. Så det skaber mere dialog mellem mennesker, at man bruger dans som en åbning? Afgjort. For mit vedkommende helt sikkert. Det er min erfaring. Nu har du afvist lidt at komme med et budskab, og jeg synes, du skal have færre chance, før vi slutter. Har du et budskab, før vi stopper vores udsendelse her? Jamen, altså, mit budskab er jo af en, vi kalder det bare konspirationsteoretisk karakter. Det handler om, at vores regeringer og vores store virksomheder osv. er på en eller anden måde over årene samlet sig til et kartel, som overhovedet ikke er for os mennesker, men som er for dem, der er med i det kartel. Så du oplever, at demokratiet er udfordret af erhvervsinteressen? Ja, afgjort. Altså, du kan se, for eksempel på Commercial Pride du kan se, der kører den ene. Her kører Oracle Computers. Her kører 7-Eleven busser. Det er enorme penge, der er bag i det der show. Og de har blandet sig ind, og de blander sig ind med regeringerne, og har gjort det i de her store internationale samarbejdsorganisationer, som World Economic Forum og sådan noget. Har de lavet nogle koalitioner, hvor de har samlet så meget magt hos dem. Sidste ting, Mikkel. Du har afholdt også Hokus Pokus Party. Hokus Pokus Party, ja. Hvornår er det næste? Og hvor er det henne? Det må jo blive den 9. september, ikke? Det må blive det første. Det er den første lige uge i september. Hør her, det er den 9. september. Det er på Nytorv i København, som ikke må forveksles med Kongens Nytorv. Men Nytorv, som ligger bare sådan 200 meter fra Rådhuspladsen. Der, hvor med lov skal land bygges, står retsbygningen der. Og der er man mulighed for at deltage i den samme dans, som jeg lige har vist i en reportage. Yes, og et par stykker til. Mikkel, tak for at jeg taget min tid. Det var meget tak. Gitte Frankfurt for et bilplads, og det var Mikkel Weinicke fra Hokus Pokus Party. Tak fordi jeg måtte tage din tid. Kom, hej.